God aften. Mit navn er Willy Søndag. Good evening, my name is Willy Sleep Valley. Og jeg har en kort meddelelse. I would like to retire. Jeg vil gerne have skiftet dæk. Jeg føler, slidbanen er godt brugt. I feel like a used rubber. Til gengæld giver det mulighed for at være ambassadør for dette show, og da jeg ved, der er mange udenlandske showbiz-agenter til stede i salen i aften, så vil jeg ikke i aften blot oversætte, som jeg plejer, til engelsk, men også til et andet sprog, som jeg mestrer til perfektion, og det er nemlig tysk. Guten heute, Leute, ich bin der Willy Schlafenthal. Und ich bin anaufhinter neben Unterreichsminister in Dänemark. Når jeg mener at kunne sælge dette show, er netop fordi jeg er politiker. As a politician, I'm a total sellout. Total politician aufverkauft, so to sagen. Som politiker bruger jeg nemlig selv meget humor. Ich brauche selv viel humor. I use homophiles myself. Det er ikke nogen hemmelighed. It's no secret, es ist kein sekret. At når jeg taler i udlandet, ja, så er det lige så folk, de hyler og griner bagefter. Afterwards, people need healing. Alle leuten wollen ein hinterhyler haben. Jeg tror, folk fornemmer, at jeg joker meget. You must be joking, they say. De bemærker, at jeg er ikke typen, som altid kun er seriøs. Du bist nok ikke seriøs, råber de lige frem efter mig og indrømmet, ja. Jeg er lidt af en spøgefugl. I am a bit of a ghost bird. Ich bin ein Spucken Kukuken. Som ambassadør for dette show vil jeg selvfølgelig også benytte mig af mine kontakter i udlandet. I will make contacts to outlandish. Because I know important persons. Jeg kender impotente personer. Ich kenne personen mit den Schlapsvansproblemen. Og lad mig give et par eksempler på vigtige forbindelser. Sidste år mødtes jeg ved COP16 med Kofi Annan. Last year I had 16 cups of coffee with another. Und ich habe auch Obama unterhalten mit viel Spaß. Og jeg har også underholdt Obama med 4 spassere. Endelig vil jeg gerne slå et slag. Ein Überschlag, a great punch for dette show i Berlin. Nærmere bestemt hos Angela Merkel, som jeg har set enormt tit. In Berlin I've seen Miss Merkel's enormous tits. Ich habe Miss Merkel's Berliner Pfannkuchen angekuchen. Og lad mig være ærlig, lad mig være ganske ærlig. Hun er en kvinde, der rører mig dybt. She touches me in a lower department. Ich bin im Glockenspiel gerührt. And I have to say, she's the best in Europe as a leader. Hun har Europas bedste røv i læder. Ein prima popo im Lederhosen, so to sagen. Jeg er stolt af i aften at kunne løfte sløret for at raise the curtains. De gardinerne opfuglet for, at der er en Europaturné på vej for Andreas Bo, og første show bliver i Warszawa. Og jeg er sikker på, at den danske humor vil bryde isen i Polen. Die Eis werden Polen gebrochen sein werden. Morten sein ist, eller som jeg ønsker at sige det, the ice is melting at the poles. Tak skal I have. Tusind tak.